Guys, det er en lidt kort video, fordi at jeg kommer til at slette noget, men... Jo, hej, velkommen til den her video. I dag har vi min ven med, Philip. Det er vores første Roblox-video her, og vi spiller Steel og Brainrot. Jeg tænker lige, vi skal vise hans sindssyge Brainrot, for han er nemlig med i mange events her. Så han har nogle rimelig vilde Brainrots, så jeg tænker bare lige, at vi går ind og kigger på dem. Eller her. Okay, den der stikker under. Kæft. Du har en Espresso Signora, har han. Han har hvad nu det hedder? Ja, det er den øverste etage. Han har en, den ved jeg ikke, hvad jeg hedder, men den er rimelig fed. Ja, synes jeg, den er fået som det der med nye event. Og den der har jeg også selv haft. Den er frihedsgudinde der, den er også rimelig fed. Og Ogala, den har jeg ikke haft. Tralla, den har jeg haft, bare ikke med de der mutations. Den der Secret har jeg også haft. Den er rimelig fed. Jeg ved ikke, hvad den husker, den hedder. Ja, Benny. I don't know, bro. Så er der den der, den har jeg også haft. Lad være med at stjæle mine ting, Philip! Så er der den her. Den er også fed. Ja, den er fed. Den er lige en taco. Oh my god, luk mig ud for helvede. Luk mig ud! Luk mig ud nu. Luk mig ud! Okay, sådan der. Fedt. Nu skal vi se her. Så, ja, den Cocofondo, en Matteo, og hende der sådan, hun er også nye Brainrot, ikke? Matteo, lille, den er helt masse ud. Bruh. Var det en Cocofondo eller Fando, jeg lige missede der? Nej? Okay. Det, yeah. Go. Okay, tager vi den her, tror jeg. Han har rimelig fået brainrots, altså. Han har rimelig fået brainrots, så... Det skal vi se, stjæle noget. Skal vi se. What the fuck? Hvad fanden skete der lige der? Blev jeg lige glitchet på den anden side? Og den der, den er fed. Jeg synes, den er fed, Philip. Jeg synes, den er fed, Philip. Jeg synes actually, den er fed. No shit. Espresso, den er også fed. Okay. Jeg har en idé. Jeg ved, hvad jeg gør. 2 sekunder. Oh my god. Okay. Han kigger ikke. Jeg tror ikke, han kigger. Jeg tror ikke, eller hvad? Skal jeg stjæle den der? Nej, okay. Den er god, den der. Giraffa Celestre. Oh my god. Okay. Få den. Please. Yes. Yes, I got it.